Dette spil er 2 mod 2 med regler. Dette spil er et simpelt spil til nybegyndere. 2 mod 2 giver mere plads til spillerne. Når angriberen enten har skudt på mål eller tabt bolden, skal de i forsvaret. Den ene bliver målmand, den anden forsvar. Da angrebsspilleren er i overtal, kommer de lettere til en skudmulighed og kan prøve sig selv af. Spillerne må ikke have kropskontakt med hinanden. I dette spil er det kun den ene spiller, der må afslutte. Det tvinger begge spillere til bevægelse samt til at se det frie område. En anden regel kan være, at spillerne skal lave tricks i skudafvikling, som denne video viser. Andre regler kan være stående skud, hoppe på samlefødder osv. Regler og låste rammer kan give spillerne nogle nye udfordringer og få dem til at tænke nyt.